Flint han gav mig kortet over Skatteøen, da han lå for døden. Kom her. Det er først nu, jeg tager led efter, men hvis du hjælper mig, Jim Hawkins, så bliver vi to rige. Drejer mig. Sorte tegn. Du var frisk til klokken 10. Hent den mand på en død mands kiste. Satans griske slyngler! Hey, over en død mands hånd. Langt fra hjem er der intet at miste. Hjælp! Hjælp! Hey, ho, sorte hund, den blinder den ene ene. Hent den mand om en flaske hånd. Kaptajn Flint Søgaard. Kommer han over en af de mest blodtørstige sørøver? Nå, der er sgu til. Velkommen til Bristol. Men jeg må sige det, som det er. Jeg kan ikke lide det her, Thomas. Undskyld. Kan I hjælpe mig? Jeg søger John Silver. Du søger John Silver? Skal jeg? Ja. Forlader os. Jeg skal bruge et svar til.